Kender I det ikke? Normalt er vildt mænd, pigen man ved, hjernen til drøm. Ud af hvide, man skal sige. Vennerne spørger om problemet, sej, men fortæller den jo alt. Ja, right. Den her pige, så sidder jeg godt ud. Og så en første gang, da min klasse skulle ud på tur for at fange en lille fisk i en sø. Hvor var det sjovt, svæver jeg kunne dø. Men alt var ikke nok, for pigen stod der, den langest hår. Og her kunne det tære, uden shit, så blev man nødt til at gå hen og sige hej. Og alle drenge gjorde det, bare ikke mig. Men hun får mig til at sige hey! Break, break, får mig til at gå up and down. Shake, shake, shake. Slow, eat back, break. Hun får mig til at sige damn. Whoa, whoa. Round and round, up and down we go. Slow, eat hand flip. Den church, hun gør mig electric. Men altså churchen her, og hun er rigtig, rigtig lang. Hvis jeg ikke fik kendt, vil det være en fejl. Hun skulle imponere, så brød det hey. Og spille med muslerne, ja okay. Men jeg kunne ikke give op efter forsøg nummer 1. Så jeg tænkte ved mig selv, jeg må gøre noget fedt. Jeg laver shake, shake, shake. Men den går lidt i ged, hvad tror I der sker? Min bukser falder ned. Hvor dum kan man være, mand? Hun får mig til at sige hey. Break, break, får mig til at gå up and down. Shake, shake, shake. Slow, eat back, break. Hun får mig til at sige damn. Whoa, whoa. Round and round, up and down we go. Slow, eat hand flip. Get church, she got my electric. Hun spørger efter min navn, jeg fatter ikke klart. Men åbner min mund og lyder ligesom super sharp. Med vold stor chance for at lyde som et kvej. Kigger jeg op og siger hej, jeg hedder Nikolaj. Hun får mig til at sige hey. Break, break, får mig til at gå up and down. Shake, shake, shake. Slow, eat back, break.